Det kom på en lidt mærkelig måde. Det startede med, at jeg en nat havde en drøm, og vågnede op og tænkte, at den her drøm, den kunne godt betyde et eller andet. Normalt er jeg ikke sådan en, der drømmer drømme og sådan noget, og tyder det. Men den her drøm, den var så speciel, så jeg tænkte, det må jeg tænke lidt videre over. Og det jeg drømte, det var, at jeg var på sådan en camp, og masser af mine gode venner omkring mig. Og det var sådan en udendørscamp. Og pludselig så ændrer atmosfæren i lejren sig markant. Og jeg og en mere bliver ført frem til sådan en pool, der er midt i lejren med iskoldt vand i. Og det her iskoldt vand, det er dræbende. Og jeg ser, hvordan den første bliver skubbet ned i det her vand og kæmper for sit liv, mens at de folk, der står rundt omkring poolen, skubber ham ned. Og så kan jeg fornemme, ligesom i drømmen, at det nok er mig, der er den næste. Så jeg bliver ført frem til kanten af poolen, og ligesom de skal til at skubbe mig i, så vender jeg mig om, og så slår jeg ham ned, som vil til at skubbe mig i. Og så baner jeg mig vej væk fra igennem folkemasserne, som synes, at jeg har opført mig helt vildt mærkeligt. Og jeg kigger mig omkring i lejren, og så opdager jeg, at rundt om lejren, der er der et hegn. Og det havde jeg ikke været opmærksom på før. Og så opdager jeg, at der er et hul i hegnet. Og for at gøre en lang drøm kort, så ender drømmen med, at jeg går igennem det hul i hegnet, ud på den anden side, og så vågner jeg. Og så har jeg faktisk en dag eller flere dage, hvor jeg tænker over det, og hvor jeg prøver at snakke med Gud om det. Og det, jeg når frem til, det er, at jeg tror, jeg skal prøve at være kirke uden for lejren, uden for rammerne, og se, hvad der sker der. Og at det vil være sundere for mig, og måske vil det også være sundere for nogle andre at gå med i det. Så det er faktisk den mærkelige start på det. Og det, som er endnu mere mærkeligt, det er, at jeg så ender op hos min biskop nogle dage efter, og siger til ham, hvordan jeg har haft den her drøm. Og jeg tænker, kan vide, om jeg har underskrevet min egen fyreseddel, eller hvad. Fordi jeg kommer som sognepræst og vil gerne arbejde uden for rammerne. Så da jeg er færdig med at fortælle om det, så kigger han på mig, og så siger han, det er sjovt, for jeg har også haft en drøm. Og så fortæller han om en tilsvarende drøm, han har haft for nogle år tilbage, som på en eller anden måde går fuldstændig i hak med det, som jeg er nået frem til. Så inden jeg forlader det møde, så har vi aftalt, at vi skal prøve på halvtid at sætte mig fri til at gå uden for lejren og se, hvad der sker.